Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave et loppemarked haul, og før I tænker sådan her, what the fuck, så jeg skal sådan lige forklare mig selv. Jeg har aldrig rigtig været til loppemarkeder og købt ting, fordi jeg ved ikke, jeg har aldrig tænkt over, at det faktisk var en mulighed. Før en af mine veninder var sådan der, hey, vil I med på loppemarkedet, sådan at man kan virkelig købe en masse fede ting. Og jeg var sådan, what the fuck. Og så begyndte jeg at gå på loppemarkeder, ikke? Så jeg har været der sådan der et par gange med mine veninder. Og jeg har virkelig fundet mange ting, som jeg bare virkelig elsker. Sådan der mærkevarer, som aldrig er blevet brugt til sådan der... Altså en fjerdedel af, hvad de rigtig har kostet. Det er fantastisk. I hvert fald, i dag der var jeg på loppemarkedet sammen med min mor, fordi hun skulle på loppemarkedet. Og så var jeg sådan, hey girl, let me join that. Og jeg fandt så mange fantastiske ting, at jeg tænkte, at jeg ville dele det mere. Her, jeg købte den her trøje. Jeg tror, det kostede 100 kroner. Og det synes jeg alligevel ret meget, når det blev loppemarkedet, fordi sådan, I don't know. Men jeg synes, det var mega sød, så jeg sådan, I bought it. Vel, det er ikke sådan der, den ser ud. Okay, godt. Det er jeg havde den på det kastet. Den ser sådan her ud. Og sådan er mega fint, og så med sådan der noget sort indenunder, og sådan en sort BH eller et eller andet. Det kunne være mega fedt. I like it. Og så, det var faktisk ikke rigtig frivilligt, at jeg købte den her. Men det er fordi, det var den samme person, som jeg købte den her af. Og jeg er rigtig dårlig til, for det første er sådan noget med at prutte med prisen. Og sådan noget med, altså sådan... Det er helt lige det. Ja, også selvom det lopper meget, det er meningen, man skal gøre det. Men det er mega dårligt, fordi jeg føler mig fucking uhøflig. I hvert fald. Jeg havde kigget lidt på den her trøje. Og så var jeg sådan, jeg tror ikke, den vil klæde mig. Og ja, den er heller ikke rigtig min stil. Og jeg var sådan, at ah. Så derfor lagde jeg den tilbage. Og så var det også, at jeg skulle købe den her. Så sagde hun sådan der, vil du have den anden med? Du kan få den til 200, så det bliver 200 i alt. Og jeg var sådan, nej, det er okay. Så hun sagde, du kan også godt få den til 50. Og så nogle derhen, så var jeg sådan, oh fuck, like. Så fik jeg det dårligt, fordi nu går hun ned på prisen, fordi hun troede, jeg gerne ville have den. Og så var jeg sådan, okay. Så jeg købte den. Hvilket jeg selvfølgelig ikke skulle have gjort, eftersom jeg ikke kunne lide den. Men den tager sådan her ud. Og jeg kommer højst sandsynligt ikke til at bruge den. Men ja, jeg kan ikke lide at sige nej til sådan noget. Så købte jeg også den her trøje. Og jeg synes, den er... Eller det er ikke en trøje, det er mere en bluse eller sådan. Jeg synes, den er mega, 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 mega sød. Og den kostede sådan der 100 eller 50, et eller andet. Og jeg synes bare, det er sådan... Det ved jeg ikke. Man kan se, at den aldrig er blevet brugt, og den er fra magasin. Så det vil også sige, at den har været sådan der okay fucking dyr. Og så elsker jeg bare sådan her trøjer. Jeg elsker dem. Jeg synes, de er så flotte. Så vil jeg sådan der... Let me get that. Den sidste trøje, jeg købte, det var denne her. Til 30 kroner. Og det er sådan, det er de priser, jeg rigtig godt kan lide ved loppemarked. Og jeg ved ikke, jeg synes bare, den var mega sød. Jeg kunne rigtig godt lide mønstret. Jeg ved ikke, om den vil klæde mig. Eller noget som helst. Men det får vi at se. Det håber jeg sådan lidt, den vil ikke også. Men ellers så var det kun sådan 30 kroner. Ellers så kan det være, at en af mine veninder vil have den. Men jeg synes bare, den er mega sød. Så købte jeg også noget makeup. Og det her makeup, det er sådan der fra MAC, og det er aldrig blevet brugt før. Og jeg var i chok, fordi at hvis I kender mig bare sådan lidt, så ved I, hvor højt jeg elsker makeup. Og så er jeg sådan der, det var en dame, hun havde sådan der, en hel masse MAC makeup. Og der så det, jeg var sådan, mor, jeg kan ikke, mor, du fik det. Og jeg stod nok i den der bod i sådan der en halv time, hvor jeg bare sådan der prøvede at finde det bedste makeup. Og jeg talte med hende der, som solgte alle tingene, fordi jeg var sådan i chok, fordi der var ikke bare sådan der lidt make-produkter, der var sådan meget, sådan virkelig meget, og jeg var sådan i chok over sådan, at det meste af det ikke engang var blevet brugt. Og så fortalte hun så, at hun var make-up artist, så hun havde fået en masse produkter, som hun aldrig brugte, så derfor så ligesom holdt hun op med mig, og jeg var sådan, ja, du, det er fint, du ved, give me that. Og så alt det her, jeg viser jer nu, fik jeg til 600 kroner. Altså til sammen. Altså alt det her, der er hernede. 600 kroner! Det første jeg fandt, det var sådan en MAC Prep & Prime Skin Brightening Serum. Og jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Men jeg har set en hel masse, hvad der hedder, tale om det. Så jeg er ikke i tvivl om, at jeg finder ud af, hvad det er, og jeg vil bruge det. Og den er sådan helt fyldt. Og så fandt jeg den her øjenskygge fra MAC. Med alle de her mega flotte farver. Som er sådan der glitter, sådan der glimmerfarver. Og igen, aldrig blevet brugt før. Do you know? Just... Så fandt jeg også
de her pigmenter fra MAC. Alt det, jeg viser fra MAC. Ja. De her pigmenter fra MAC, og de er sådan der, der mangler en, så man kan, ligesom, man kan godt regne ud, at de er blevet brugt, ikke også? Men de er sådan der, de er næsten fyldte. Altså. Og jeg har let efter pigmenter i lang tid, og jeg har været sådan der, fordi jeg kan rigtig godt lide at bruge pigmenter til øjenskygge. Så jeg har været i rigtig mange MAC butikker og prøvet at finde nogen, men der har ikke rigtig været nogen. Og så igen, de er så fucking dyre. For det første bare produkter fra MAC, og især pigmenter, de er så dyre, så jeg bliver altid sådan der, så nej, Inger, det skal du ikke, det gør du ikke, det gør du ikke, det er alt for mange penge. Nu har du solgt de her pigmenter, og så er der også de her to, som sådan der glimmer, og jeg og så fandt jeg også denne her, det er sådan en øjenskygge, men det, sådan, det ligner lidt en highlighter, og jeg tænker, fordi jeg kan rigtig godt lide at bruge sådan nogle highlight, meget lyse glimmer øjenskygge, til sådan der til inner corneren, eller bare som base til makeup. Det gør jeg rigtig, rigtig, rigtig tit. Og jeg har faktisk løbet tør for det, så da jeg så den her, var sådan der, oh my goodness. Og som I kan se igen, den er aldrig blevet brugt før. Og I kan se, det er sådan nogle virkelig flotte farver. Jeg er så stolt af alt det her, jeg har fundet. Jeg er så glad. Så fandt jeg også sådan en her. Og den hedder Gloss Cream Brow Ones. Og det er egentlig bare sådan en gloss, og den er selvfølgelig også fra MAC. Jeg er ikke 100% sikker på, hvad den er til. Altså, jeg tror, at det er sådan, at for eksempel, hvis I har set det der øjenskygge, hvor de sådan der er glossy, så kan man putte det her på, og så bliver de sådan der glossy-agtige. Og man tænker også, at man kan bruge det til pigmenterne, sådan til at holde fast på pigmenterne, ligesom sådan noget lim. Så i hvert fald, man kan bruge det her til mega meget. Og altså, man kan også bruge det til, hvis man har noget på læberne, og man... og det er mat eller noget, og man gerne vil have, at det skal være shiny, så kan man jo også bruge det her. Så altså, i hvert fald, det her det er sådan noget, jeg kan bruge til så mange ting, så I'm really happy about that. Så købte jeg også denne her. Og det er egentlig en concealer, men som I kan se, så er den lidt for mørk til mig. Men jeg tænkte, jeg ville kunne bruge den til at konturere, fordi jeg rigtig gerne vil have sådan en sådan cream contour. Okay. Og den var heller aldrig nogen, som blev brugt. Nu kan det godt være, at den sådan ligner, den er blevet brugt, fordi jeg sådan der swatchede den. Og så købte jeg også, jeg har købt to ting mere derfra. Og den ene, det var den her MAC læbestift, som heller aldrig nogen er blevet brugt før. Der var rigtig, rigtig mange. Men jeg købte den her i blå, og jeg tænker, what the fuck, Inger? Den er aldrig blevet brugt før, og blå er min yndlingsfarve. Og jeg synes bare, jeg havde altid gerne ville have sådan en fra MAC i blå. Og den hedder Blast Blue. Blast O Blue. Og så var så der jeg så den, så var jeg sådan her, okay, jeg bliver nødt til at have den. Og den sidste ting, jeg købte derfra, det var en Wonder Woman lipgloss fra MAC. Og så står der, det er en lipgloss, og den hedder Secret Identity. Og den er sådan, det er bare en lipgloss, der ser sådan her ud. Og den, det er rigtig godt lige ved den der, den har, prøv at se, den har sådan en rigtig, rigtig stor pensel. And I like that. Og alle de ting, jeg købte herfra, fra hende, fik jeg til 600 kroner. 600 kroner! Jeg er så glad. Det er virkelig, altså sådan, de aldrig blevet brugt før. Hvor mange ting der var. Altså måske, den her ville sikkert koste sådan der 600 kroner, sådan noget normalt i MAC. Eller mere. Og den her, sådan her, en MAC-læbestift er fucking dyr. Og sådan, altså... jeg er så glad. I hvert fald, jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ville lave et haul med det. Jeg tror, fordi der var rigtig mange af mine venner, når jeg sagde til dem, at jeg var på loppemarked for at købe ting, så var de sådan her, oh my god, Inger, det skal du lade være med. Kan du ikke bare købe noget i butikker? Men det der er, for det første er jeg rigtig kredsen i forhold til tøj. Og så når jeg er på loppemarked, så er det sådan, så finder man sådan der små ting, hvor man er sådan her, oh my god, that could be so cute. Hvor er de butikker, så er det bare, jeg ved ikke. Fordi der er så mange ting på loppemarkeder, så det, man finder tit sådan der en ting, som er sådan der, ja tak. Og så, at der var så meget make-up, like, what? What? I hvert fald, hvis sådan der, der er loppemarked i nærheden af dig det næste stykke tid, så synes jeg, at du skulle gå derhen. Fordi at der er så mange fede ting. De fleste tingene kan man ikke bruge, hvor man er sådan der, what the fuck. Men så er der sådan der, så er der tit, hvor man lige finder en top, eller en ørering, eller sådan et eller andet, hvor man sådan der, den skal have. Og så koster de tit sådan der 30 kroner eller sådan noget. Altså en af mine veninder, hun fandt sådan en gang vi var ude, okay, hun fandt sådan en Adidas trøje. Sådan en trøje, man kan tage over, ikke også? Til sådan, som aldrig rigtig var blevet brugt, og hun fik den for sådan der 50 kroner. Altså, der er så også mærkevarer. Jeg så også, der var en Kenzo trøje,
som der stadig var mærke i, fordi folk ikke har brugt det, og sådan Valentino-sko til 500 eller sådan noget. Altså ærligt, gutter! Loppemarkedet er the shit! I hvert fald, jeg kan godt lide at bruge mine penge sådan der på gode ting, og jeg kan i... Der er tit, hvis jeg er ude og købe tøj eller makeup eller et eller andet, hvor jeg sådan her, det er rigtig mange penge. Og så går det sådan nogle måneder, før jeg faktisk tager mig sammen til at købe det. Så når jeg er på loppemarkedet, så er det seriøst som at være i himlen. Også fordi folk, de er så søde, og du kan putte med prisen. Det kan jeg dog ikke lide. Jeg plejer, hvis jeg er med mine veninder, og jeg gerne vil have noget, så er jeg sådan, undskyld, kan du ikke lige gå over og prøve med prisen for mig? Og så gør de det, og så får man den altså sådan der 50 kroner mindre, eller 25 kroner mindre. Der er så også nogen, der sådan er, nej! Men ja, det er mega fucking fedt. Altså, jeg er så glad. Men tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du nåede videoen, og jeg håber også, at du vil gå til loppemarkedet næste gang, fordi oh my goodness. Husk at like, og husk at abonnere, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej!